Jeg vil også lige sige lidt om fejlslutninger. Altså hvis man argumenterer. Man argumenterer for et eller andet, så siger man, at jeg argumenterer sådan og sådan, på grund af det og det og det, så kan vi se det og det og det. Så kan man godt tage sådan nogle klassiske fejlslutninger, altså nogle måder, man kan godt argumentere, altså man kan godt sige det, men der er nogle problemer i forhold til det resultat, man så kommer frem til. Og en helt klassisk situation, det er det, man kalder ad hominem. Der går man efter personen i stedet for sag. Så et ad hominem argument, der går man efter personen frem for sagen. Når man går efter fodboldspilleren frem for, man går efter manden frem for at gå efter bolden, ikke? Så man takler ikke efter bolden, man prøver bare på at jorde manden. Altså et eksempel for eksempel kunne være, en af jer kommer og siger, jeg mener, at man skal forhøje SU'en, for eksempel. Og så siger jeg, jamen altså, du er jo studerende, ikke? Det er jo bare fordi, du vil have flere penge selv, så jeg kan ikke rigtig bruge din, jeg kan ikke bruge dit input til noget. Det kan godt være, at man siger, ja, jeg mener, at vi skal forhøje SU'en på grund af det og det og det og det og det. Så det kan godt være, at der faktisk kommer nogle gode argumenter fra den anden side, og så siger man bare, ja, det siger du bare, fordi du selv er studerende, du vil selv have mere SU. Ikke? Det er da et hovedargument. Så forholder jeg mig ikke til de argumenter, som du kommer med, men jeg siger bare, jeg går bare efter dig, og så siger jeg, på at underminere det, du kommer med, ved at bare sige, jamen, det er jo, vi kan ikke rigtig stole på det, du siger egentlig. Det kunne også være omvendt. Det kan være, der kommer en til jer og siger, jeg synes, I får for meget SU. Vi skal bruge nogle flere penge til at bygge veje for, eller sådan noget, så derfor så skal vi nedskære SU. Og så siger jeg til vedkommende, ja, men det er bare fordi, du aldrig selv har prøvet at være på SU. Ikke? Du ved ikke, hvordan det er. Så der ser I ikke på det der med, om vi skal bruge nogle flere penge til nogle andre ting i samfundet, som egentlig var personens argument for at nedsætte SU. Men I siger bare, jamen det ved du ikke noget om. Bogen har det sådan et eksempel på. En kvinde siger, at vi skal nedsætte hastigheden på motorvejen, og så siger man, at kvinder de kan ikke finde ud af at køre bil. Altså, det er ligegyldigt, hvad du kommer og siger. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Og en hominem argument, det ser man forholdsvis tit. Det er ikke sådan et særligt sympatisk argument egentlig. Politik er det tit sådan. Ser nogle politikere, hvis der kommer et eller andet fra den anden side, politisk fløj, og de mener sådan og sådan og sådan, og så siger man, ja, men det er jo også bare fordi, I synes det, eller... Ej, nu er jeg altså også træt af at høre på dig, fordi du sagde det der sidste gang, vi kan ikke rigtig stole på, hvad du siger, vel? Eller et eller andet, så man prøver måske at underminere den andens troværdighed. Eller, så ideen er, at det ikke er sagen. Det er ikke spørgsmålet om, skal vi sætte SU'en op eller ned. Det er ikke argumenterne for eller imod det, man kigger på, men det er den, der kommer med argumenterne imod en, som man bare prøver at takle i stedet for. Ikke? Så man bare prøver at fjerne benene på den der fodboldkamp. Så det er hominem argument. Og det kan også godt være, altså det er jo ikke, det kan jo godt være noget om det. Altså det kan jo godt være, at folk der selv får SU, de er måske mere indstillet på at forsøge at øge SU'en, ikke? Så er der også noget, som en bias kalder man det på engelsk, ikke? Det der med, at man har en tendens til at synes nogle bestemte ting, og det kan også være, at man har en tendens til at acceptere argumenter, der passer med det, som man egentlig synes. Så det kan godt være, at der er noget om det. Altså det er jo ikke... Det kommer jo ikke ud af ingenting, at man nogle gange siger, ja, men når du siger det der, så er det bare fordi, du selv vil have noget ud af det. Men sådan rent formelt set, så er det, det handler om, det er jo argumenterne. Ikke? Hvad er det, der taler for at hæve SU'en? Hvad taler imod at hæve SU'en? Og så må vi høre på de argumenter, så må vi opveje det. Uanset hvem, der kommer med argumenterne. Uanset hvem. Så i filosofien traditionelt i hvert fald, så har det været... Så det, vi leder efter, traditionelt forstået, det er jo sandheden. Om det er så den ene, der kommer med argumentet, eller den anden, eller den tredje, det er i princippet ikke vigtigt. Det vigtige er argumentet, man må kigge på. Det vil jo nogen være uenige i også i dag. Så der var en tysker, der hed Heidegger, som det var lige, det var sådan ja, i 30'erne, og, eller også i 40'erne, hvor han, der var det jo nazismen i Tyskland, som var dominerende, ikke? Og han var også... meldte sig ind i nazistpartiet, og hvor meget han sådan var aktiv nazist, så det ved jeg ikke. Man var nok nødt til at være med i det parti, i hvert fald hen i forløbet, for at kunne have sådan en stilling på universitetet og sådan noget. Og så vil nogen måske sige, nå, han var også bare nazist, vi skal sgu da ikke høre på, hvad nazisterne siger. Og det er jo et synspunkt, som man kan have.
Det minder det der, ikke? Så går man efter personen. Et andet synspunkt vil være at sige, jamen, det kan godt være, han var nazist, men lad os prøve at se, hvad det er for nogle argumenter, han har. Så ad hominem, det betyder, at jeg går efter personen i stedet for. Vi gider ikke høre på dig, fordi du kommer med noget, som vi ikke kan lide at høre, eller du er en type, som vi ikke er interesseret i, eller du... vi kan ikke rigtig lide dig, vel? Så vi går efter et eller andet ved dig i stedet for at høre fra dig. Det er sådan ret ofte set en måde at forsøge at gå imod en, der kommer med noget, som man ikke selv mener, der er det. Godt. Så det er den ene måde. Ad hominem argument. Det er sådan ad hominem fejlslutning. Så er det lige, kan man sige, slutning. En cirkelslutning, det kalder de det også. Her er et eksempel i bogen, vi kan bruge. Her står. Gud eksisterer. Det står nemlig i Bibelen. Og Bibelen er jo en bog, som må være sand, fordi den er dikteret af Gud. Så det, de siger her, det er, vores konklusion, det er vores resultat, det er altså, at Gud eksisterer. Okay, hvorfor skulle vi mene, at Gud eksisterer? Det står i Bibelen. Okay, jamen, hvorfor skulle vi mene, at det, der står i Bibelen, er rigtigt? Det er, fordi det er sandt. Bibelen er sand. Indholdet i Bibelen er sandt, hvis det skal være helt rigtigt. Okay, hvorfor skulle det være sandt? Det er fordi, det er Bibelens indhold. Det er dikteret af Gud. Det vil sige, at det er Gud, der ligesom kommer med det, der skal stå i Bibelen. Så fordi at Bibelens indhold, det der står i Bibelen, det kommer fra Gud, så betyder det også, at det der står i Bibelen er sandt. Og når det der står i Bibelen er sandt, og der står i Bibelen, at Gud eksisterer, så er det også rigtigt, at Gud eksisterer. Nå, hvad er så problemet her? Det er jo, at for at det, der står, Bibelens indhold er dikteret af Gud, for at det, der står, hvis det skal være rigtigt, så må det jo nødvendigvis kræve, at Gud eksisterer. Så det, jeg gerne vil vise, det, jeg gerne vil nå frem til, det, jeg vil argumentere for, det er en forudsætning for, at det her råd er rigtigt. Ikke? En cirkelslutning. Det betyder, at jeg antager det, jeg vil vise. Jeg antager det, jeg vil vise. Så, og det er ikke altid, man er klar over det i virkeligheden, og opmærksom på det. Det er jeg ikke sikkert, at det er nogen, der vil gøre det her med vilje, vel. Men at man vil argumentere for et eller andet rigtigt, og så undervejs i de argumenter, man har, der er der et eller andet sted derovre, hvor det forudsætter, at det, man vil vise, faktisk er rigtigt. Altså det her, det virker kun, hvis Gud faktisk eksisterer. Ellers så kan jeg ikke sige, at Bibelens indhold er dikteret af Gud. Vel? Det kan kun lade sig gøre, hvis han findes. Hvis han findes, så kan jeg argumentere på den måde. Men så hjælper det ikke, at jeg så siger, derfor kan jeg være sikker på, at han findes, vel? Fordi det har jeg brugt som et vis allerede heroppe. Ikke? Så det er en cirkelslutning. Man kommer til at antage det undervejs, eller til at starte med måske, som man gerne vil bevise, eller vil slutte, eller vil nå frem til. Ikke? Og det behøver ikke være noget med Gud, det kan også være alle mulige andre situationer. Nu tog jeg bare et eksempel her. Så det er fejlslutninger generelt, det her med ad hominem argument og sådan en cirkelslutning her. Der kan også være andre. Man kan også henvise til autoritet. Jeg skal måske gøre en stor her. Det vil sige, at man siger, det må jo være rigtigt, det her, fordi... Hvorfor sagde den et eller andet herovre? Men den optager stadigvæk. Det her må jo være rigtigt, fordi du siger det, du er jo lærer. Ikke? Det må være dig, der ved noget om det her. Og det kan godt være, at der er noget om det. Det kommer jo ikke ud af ingenting, vel? De her ting, der er jo noget om det, selvfølgelig. Men det er jo ikke nødvendigvis rigtigt, vel? Det er jo ikke nødvendigvis rigtigt. Så det, vi leder efter her, det er, om det nødvendigvis er rigtigt. Om vi kan være sikre på, at det er rigtigt. Det kan godt være, at der er noget om det. Det kan godt være, at Gud eksisterer. Det kan godt ske, det er rigtigt. Eller det kan godt være, at den person, der mener, at SU'en skal sænkes,
har en bestemt interesse i at forsinke SU'en eller omvendt. Det kan jo ikke, altså der kan godt være noget om det, men vi kan bare ikke være sikre på det. Så man kan heller ikke være sikker på, at det jeg står og siger er rigtigt, bare fordi, at det kunne være, at jeg har misforstået det. Det kunne godt være, at der var noget, jeg ikke havde fået rigtig fat i, eller at jeg bare driller jer, eller hvad det nu kunne være. Ikke? Det gælder, hvis man så siger, at lægen siger jo, at jeg ikke har kræft. Og det kan jo sagtens være det rigtige, men det kan også godt være, at lægen har lavet en fejlvurdering. Det kan godt ske. Eller hvad det nu kan være. Ikke? Så bare fordi man henviser til en autoritet, så behøver det ikke nødvendigvis at være rigtigt. Der er nok større sandsynlighed for, at det er rigtigt, hvis der er en, der ved noget om det her. Men det behøver ikke nødvendigvis at være rigtigt. Eller hvis vi skulle fortsætte Tyskland i 30'erne. Ikke? Hitler han siger sådan og sådan og sådan, derfor må det være rigtigt. Ikke? Fordi Hitler han er jo vores autoritet. Ikke? Han må have sandhed. Så man kan henvise til autoritet, og man kan også henvise til flertallet. Jamen altså, de fleste de mener jo sådan og sådan, og derfor er det også rigtigt, ikke? Selvfølgelig. Altså, hvis nu rigtig mange mener det, så er det vel også sådan, det er. Og det er jo heller ikke urealistisk, at der er noget om det, men det behøver ikke at være. Det kunne godt være, at de alle sammen tog fejl, ikke? Og i demokrati, der er det der flertallet betyder meget. Og det kan også være godt at kigge på, hvad flertallet mener, men man kan ikke være sikker på, at det er rigtigt. Bare fordi mange mener det. Sådan er det jo ikke nødvendigvis. Så der findes forskellige typer af fejlslutninger. Forskellige situationer, hvor man... Der er også nogle andre af dem her, hvor man argumenterer for noget. Men den konklusion, man så kommer frem til, det vil man gerne vil vise, er rigtigt. Det er altså ikke nødvendigvis rigtigt igennem den måde, man konkluderer på. Det vi så før, det var, hvis det er en holdbar slutning. Hvis præmisserne er sande, og konklusionen så også med nødvendighed er sand, det vil sige, hvis det er gyldigt. Hvis vi kan udlede det med nødvendighed, så det er gyldigt, og hvis præmisserne også er sande, så er det også holdbart, så ved vi, at det er rigtigt. De her ting kan vi ikke med nødvendigvis vide er rigtigt, altså det er fejlslutninger. Det ting, der findes også, det står i bogen, men der er noget med en stråmand, jeg ved ikke, om I kender det. En stråmandsargument. Det betyder, at man den ene kommer med et eller andet synspunkt eller en argument, og så siger man, nå, det du mener, det er egentlig det her, og så fremstiller man det forsimplet eller ringere, og så er det meget nemmere at modargumentere. Så hvis man, hvad kunne vi finde på et eksempel? Hvis man nu, det der med SU for eksempel, så siger I, vi vil gerne have hævet SU. På grund af sådan og sådan, ikke? Og så siger jeg, ah, men det er altså også bare fordi, at nå, så det I vil, det er, at I vil bare have flere penge, ikke? Det er jo bare ungdom nu til dags, I har sgu masser af penge i forvejen, så det synes jeg er helt urimeligt. Så det der med, at I vil jo gerne have flere penge, fordi at I vil gerne have mere SU, men så siger man bare, ja, nå, det er bare fordi, I gerne vil have flere penge. Og I får jo også alle de der penge, fordi I arbejder og alt sådan noget der, ikke? Og det er også, I kan da bare arbejde noget mere, I kan bare gøre sådan og sådan. Så forringer man jeres argument. Man laver en stråmand, man laver en... Det er sådan lidt sådan en fugleskræfsel, ikke? Man laver en anden version af jeres argument, eller jeres synspunkt, som ikke er rigtig, og som er dårligere, og som er meget nemmere at argumentere imod. Ikke? Det ser man også jævnligt i debatter. At man ligesom prøver at omformulere den anden. Så nå, du mener bare det der. Det du mener, det er det der i virkeligheden. Nej, nu skal du bare høre, det er jo forkert på grund af sådan. Okay, så ad hominem, det er i hvert fald en vigtig fejlslutning. Principielt set, så handler det om sagen, om argumenterne. Det handler ikke om, hvem det er, der kommer med argumenterne som udgangspunkt. Selvom det sagtens også kan have en indflydelse, selvfølgelig. Cirkelslutninger er ikke helt så tit, man ser det, men det er også centralt. Autoritet er også væsentligt, hvis det er en faglig autoritet, for eksempel. Men man kan ikke være sikker på, at det, som vedkommende siger. Så der findes også forskellige fejlslutninger, som man kan lægge mærke til, I kan se i medierne, når folk de diskuterer og sådan.